dag, der skal jeg finde min kæreste iblandt de her 5 rigtig, rigtig søde piger. I de 5 forskellige runder, vi kommer til at køre, der kommer jeg til at eliminere en hver eneste runde. Og til sidst, der finder jeg forhåbentlig... Er I klar? Ja! Lad os komme i gang. Runde 1. Runde 1. Spørgsmålsrunde. For at jeg ikke kan høre, hvem der er Nelly, så kommer jeg til at lave stemmerne om på dem alle sammen. Så jeg absolut ingen idé ud fra stemmen har, hvem det er, og jeg kun kan lytte til svaren. Og bare for at være sikker på, at de alle sammen de virkelig gør deres bedste for at lyde som Nelly, så giver jeg 5.000 kroner til den, som jeg vælger til at være Nelly til allersidst. Første spørgsmål er, hvad er det ulækreste, jeg gør? Det ulækreste, du gør, det er, at du prutter rigtig meget. At jeg prutter rigtig meget. Okay, okay, Loki. Det kunne godt være Nelly, for jeg tror, hun synes, jeg prutter lidt for meget. Vi er gået viralt én gang på, at jeg har pruttet hende lige i fjeset. 19 millioner visninger. Hvad giver jeg? Jeg tror faktisk godt, det der kunne være Nelly. Jeg giver i hvert fald point for, at pige nummer 1 kunne godt være Nelly. Pige nummer 1 kunne sagtens være Nelly. Lad mig høre pige nummer 2. Det ulækreste, du gør, det er, at du glemmer at gøre rent. Det ulækkerste, jeg gør, det er, at jeg glemmer at gøre rent. Det lyder mere som en ting, hun siger til sine veninder. Du ved, de sidder på et eller andet café og sidder og sipper deres kaffe og bare sidder... Og Nana var så f***ing nederen, han så rydder han ikke op, og så underbukser. Jeg tror ikke... Jeg kan ikke kende hende på heliumstemmen, det er i hvert fald helt sikkert. Jeg tror ikke, at pige nummer 2 er Nelly. Altså umiddelbart ikke, det er nok ikke Nelly. Okay, pige nummer 3. Det ulækkerste, du gør, er at stille min beskidte tallerkener ved siden af sengen. Det ulækkerste, jeg gør, det er at stille min beskidte tallerkener ved siden af sengen. Jeg tror mere, de står inde ved mit skrivebord. Så det er det ude i... Ja, det gør jeg ikke. Gør det? Er det ikke mere glas og tøj og 20.000 andre ting inde ved mine tallerkener? Det er lidt det samme. Lidt det samme som pige nummer 2. Men det kan også godt være, hun prøver på at forvirre mig. Og bare tager sådan noget lidt overfladisk. Jeg ved det fandme. Pige nummer 4. Det ulækkerste, du gør, det er, at du aldrig slår toilet fra dig ned og kigger på toilet. Hvorfor er det ulækkert? Er det ulækkert, at man ikke slår toiletbrættet ned? Hvad? Har jeg misset noget her? Er det en red flag nu? At man ikke slår toiletbrættet ned? Er det ikke mere ulækkert, hvis man rammer brættet og bare lader det ligge på brættet eller hvad? Er det bare mig? Det gør jeg ikke. Eller... Det gør jeg ikke. Det kan fandme godt være noget, hun finder på at sige, tror jeg. Det kunne hun eddermame godt finde på. Okay, måske. Måske det kunne være. Ja, pige nummer 5. Det ulækkerste, du gør, det er ikke at fjerne alt det McDonald's-papir, der ligger i den bil. At jeg ikke fjerner alt det ulækre McDonald's-papir. Okay, vent lidt. Hold op. Nelly ville vide, at jeg nærmest... Okay, vent lidt. Jeg har lige kørt rundt til alle McDonald's i hele Danmark. Er det papir? Det er faktisk stadig min bil. Hvis det er det, I mener, så kan jeg godt forstå, at det faktisk er rimelig næste. Kunne det være Nelly? Eller er det mere sådan en svigermor-ting at sige? Indtil videre, der føler jeg i hvert fald, at pige 2 og 3 er lidt på tynd is. For det lyder mere som veninderne. Vi bliver til at stille et spørgsmål mere. Lad os tage pige nummer 1. Spørgsmålet, det er, hvad er en af de bedste minder, vi har sammen? Den her, den er meget personlig, så den skal man kunne svare på. Det bedste minde, vi har sammen, det er, når vi har hygge roadtrip-ture. Når vi har hygge roadtrip-ture. Okay, den helium, den er eddermame aggressiv, mand. Hvor tit har vi roadtrip-ture? Det her, det kunne godt være Nelly, men det lyder også sådan en. Det her, det har alle kærester på en eller anden måde. Nej. Okay, nu bliver jeg faktisk i tvivl om pige nummer 1. Det var faktisk pige nummer 1, jeg var mest sikker på i starten, men det her spørgsmål, det f***ede mig faktisk. Okay, vi tager pige nummer 2. Vores bedste minde er vores ture til Disneyland. Vores ture til Disneyland. Okay, det er faktisk low-key nogle af vores bedste minder sammen, det er noget af det, vi snakker allermest om. Så i forhold til, at jeg var mest i tvivl om pige 2 lige nu, så rykkede den også lige op der, synes jeg. Pige nummer 3. Vores bedste minde er, da du spurgte mig, om jeg ville være din kop. Spurgte om at være kop. Jeg ved, at min svigermor, hun er der om et eller andet sted. Og det er den historie, hun altid har fortalt mest forkert. Den måde, hun forklarer det på, den er altid så mega skæv. Det der, det kunne godt. Det kunne godt low-key være min svigermor. Bare ud fra det der. Så det er i hvert fald ikke Nelly. Det er i hvert fald ikke Nelly. Hun vil ikke sige det der. Pige nummer 4. Vores bedste minde var, da vi var i Randers Regnskov på fødselsdag. Randers Regnskov på fødselsdag. Altså, det er en af de rigtig, rigtig gode minder, og en af de rigtig, rigtig gode fødselsdage. Vi har lavet en hel video om det, så det kan I se efter den her video. Først efter den her video. Altså, pige nummer 4 ligger faktisk rimelig godt lige nu. Det kunne godt være Nelly. Skal man bare gå all in og bare sige allerede nu, altså bare skåde hele videoen og sige, pige nummer 4 er Nelly. Nej, det gør vi ikke. Men det er den eneste, som to gange i træk har svaret noget, som det faktisk godt kunne være. Det er spændende. Jeg tror faktisk måske, det er Nelly. Pige nummer 5. Vores bedste minde er, at du kom til Aabenraa i en stor hvid varevogn og pakkede hele mit værelse sammen, og vi skulle flytte sammen. Vi skal flytte sammen. Og det er også en svigermor ting at sige det her. Det er eddermame en svigermor ting at sige. Det er ikke, jeg tror...
Det svar, det er nok ikke Nelly. Det betyder, at jeg skal eliminere en nu. Og det er svært, men der er faktisk kun en. Ifølge mit lille flotte regnskab, jeg har lavet herom, så er der faktisk kun en, der har fejlet big time, hvor jeg tænker, det er eddermame ikke Nelly. Pige nummer 1. Rigtig god første runde, rigtig dårlig anden runde. Pige nummer 2, rigtig dårlig første runde, så en rigtig god anden runde. Pige nummer 3, dårlig første runde, dårlig anden runde. Pige nummer 4, to rigtig gode runder. Den eneste, som har haft to rigtig gode runder. Og pige nummer 5, en god runde, en dårlig runde. Så pige nummer 4, altså det kunne godt være Nelly. Måske er det Nelly. Hvem tror I, der er Nelly? Prøv lige at skrive ned i kommentarerne lige nu. Jeg tror faktisk ikke, vi trækker lige spændingen og først eliminerer i næste runde. Lad os bare lige lave det lidt sjovt for os alle sammen. Piger, tag maskerne af. Jeg står lige om på den anden side her. Jeg har ingen idé om, hvem der er hvem. Prøv lige at skrive ned i kommentarerne også, om I gættede rigtigt med, hvem der er Nelly. Og så husk at subscribe. Vi skal til runde 2. Og runde 2 er flette fingerrunde. Noget af det, som jeg bruger rigtig, rigtig meget tid på, det er at holde i hånd med Nelly. Og vi holder i hånd på en lidt speciel måde. Så jeg tænker faktisk, at jeg sagtens vil kunne finde ud af, hvem der er Nelly, ud fra hvordan man holder i hånd. Så jeg kommer om til jer nu, blindfoldet. Og så tager vi bare pige 1 først og bevæger os hele vejen op til pige 5. Det her, det bliver spændende. Okay, ikke se noget. Haha, så er vi klar. Nu bliver det røvspændende, om de vælger højre, venstre hånd, eller hvordan de har tænkt sig at holde i hånden. Så vi ser pige nummer 1. Vælg en hånd. Ja. Ja. Og det er en meget kold hånd. Er det sådan her, jeg holder hånd med Nelly? Jeg prøver lige at mærke højden her. Okay, men hold up. Okay. Okay. Den var god, den der. Okay, nummer 2. Hvilken hånd tager vi? Nej! Okay. Det her, det føles ikke som Nelly. Jeg tror ikke, den er fugtig nok til at være Nelly. Okay. Pige nummer 3. Vælter folk rundt, eller hvad? Hvad foregår der? Hvad sker der? Hvad griner jeg af? Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal sige, når man får en hånd i. Der var en ring, jeg ikke rigtig kendte til der. Fuck. Jeg har mistet regnskab. Okay, pige nummer 4. Der er no way. Der er... Okay, vent lidt. Hvad? Det her, det er kun Nelly, der ved det her. Det er irriterende. Okay. Det er fordi mig og Nelly... Okay, vent lidt. Pige nummer 5. Hvem holder i hånden sådan, at vi går i børnehave igen? Kom, vi skal ned ad madpakke. Kom med. Men det er i hvert fald ikke pige nummer 5. Det er helt sikkert. Hvis I går tilbage på jeres pladser, så finder jeg lige tilbage til mit studie hurtigt. Okay. Nu skal jeg skal lige kigge på mit regnskab her. Det her, det var æderne. Okay, det er i hvert fald. Jeg skal lige lave nogle streger over min tus. Pige nummer 5. Jeg har aldrig... Det er fandme længe siden, jeg har gået i børnehave og holdt i hånden sådan der. Der er nærmest kun én, der kan finde på at holde mig i hånden sådan der. Var det pige nummer 3, som... Nej, det var pige nummer 4, der faktisk havde styr på, hvordan vi holdt i hånden igen. Det er pisse irriterende. Jeg tror fandme, det er Nelly. Det, og så pige nummer 1. Men pige nummer 1 f***ede også op i starten og gjorde... Åh, det er irriterende. Pige nummer 2, der var hånden. Det var i hvert fald ikke Nellys hånd. Tror jeg ikke. Jeg tror det ikke. Jeg er i tvivl nu. Vi giver pige nummer 3 et point, for det er fandme synd, der ikke er nogen point overhovedet. I hvert fald, så skal jeg eliminere en af pigerne nu. Og den pige, jeg vælger at eliminere. Pige nummer 3 har været virkelig fucking ring. Pige nummer 3 er ikke Nelly. Okay, du kommer bare herhen. Mathias, giv mig et go, når jeg må kigge. Go. Jeg vidste, han kæft er dårlig som er din søster. Jeg kunne ikke. Nå, der kan jeg sidde lige under bussen. Kunne du høre det? Mhm. Jeg hørte dig. Du er der. Jeg hørte dig. Nu kan jeg høre, du går, men jeg kan ikke høre, hvor du går hen. Men jeg bustede hende. Okay, lad os starte med pige nummer 1. I bestemmer selv, altså hvis I bare kommer ind foran mig med enten, hvis det er håndledet, eller det er halsen, eller det, I bestemmer selv hvad. Jeg skal bare ikke have en fod i hovedet. Er vi klar? Det var pige nummer 1, ikke? Har I forvirret mig? Har I tarne duftet på? Mener I det?
Altså ikke fordi jeg har duftet til alle andre, men, men bare Nelly, hvis hun har taget forkert på. Hvis hun har taget noget andet på. Pige nummer 3 er røget, så vi tager pige nummer 2. Ja, okay. Det er sådan, altså jeg kan ikke beskrive parfumer overhovedet, men det er sådan, vi prøver pige nummer 4. Okay, har jeg en røv i hovedet lige nu? Nej, okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til parfumerne, men det der var pige nummer 4, om det var Nelly. Det er den, jeg troede mest har været Nelly, ikke? Har de forvirret mig parfumerne her? Ja, det kunne fandme stadig godt være. Den er god. De dufter godt alle sammen. Nummer 5. Dejligt. Det gør jeg aldrig igen. Det gør jeg aldrig igen. Hvis det der var runde nummer 5, så gik den fandme stærkt. For helvede. Det er svært. Den der gav mig no clue. Altså no clue. Det er i hvert fald ikke. Måske er det i hvert fald ikke. Men den, der mindede mindst om Nelly, det var pige nummer 2, føler jeg. Pige nummer 1. Ja. Pige nummer 4. Ja. Pige nummer 5. Altså det ved jeg ikke, der fokuserede jeg mere på, hvor underligt det snif, jeg lavede det var. Der tænkte jeg mere på det, end jeg tænkte på duften. Så vi siger bare ja. Det vil sige, at jeg skal eliminere en. Og den, jeg kommer til at eliminere i den her runde. Pige nummer 2 er ikke Nelly. Oh, please ikke være Nelly. Please ikke være Nelly. Please ikke være Nelly. Jeg kigger. Yes! Jeg vidste, men du gjorde det faktisk. Du gjorde det ikke særlig godt. Nej. Du er ikke en god Nelly. Det er sådan. Så runde 4. Er der ingen her, der har nogen idé om, hvad er? Lige nu, der tror jeg rimelig meget, at enten pige 1 eller pige 4 er Nelly. Så pige nummer 5 skal eddermame imponere her. Eller kvinde, hvis det er min svigermor. Vi skal til runde nummer 4. Runde nummer 4, det er, at I alle sammen skiftvis skal give mig en lussing. Runde 4. Smæk mig en runde. Okay, skal vi starte med pige nummer 1? Åh, nej. Vi kan du bare lige lægge din hånd på min kind, så jeg har lidt idé om, hvor du er henne. Okay, der. Fuck, er det den kind, du tager? Okay, åh, nej. Åh nej, okay. Du gør det bare. Var det det? Det kunne godt. Måske det kunne være Nelly. Hun er ikke en fighter, hun er en lover. Få mig ud herfra. Pige nummer 4. Du må gerne lige lægge din hånd på den kind, du tænker, du vil ramme. Var det det? Ej, kom nu, mand. Vi bliver nødt til at have noget slam. Okay, hvis der er guf bag den sidste, så er det min svigermor. Jeg kommer ikke til en fødselsdag, så... Nu kommer der bare smæk på. Hvis du bare tager samme kind som de to andre. Det var ikke den samme kind. Det kan kun være min svigermor. Okay. Vil du have runde 4? Ja, hvis det ikke var værre. Eller har du tænkt dig at gøre det? Åh! Det var min svigermor. Det var min svigermor. Og hun er elimineret. Pige nummer 5, du ryger ud nu. Prøv lige stille dig foran mig. Jeg vidste. Når der er smæk på, så er det svigermekanikken. Vi går videre til allersidste runde. Fuck, der er smæk på. Runde 5. Afgørende runde. Vi skal til allersidste runde, og jeg ved jo, at Nelly hun er en af de her to. Men problemet er, at den ene har flere point end den anden. Men der er bare nogle af de runder her, hvor jeg sådan, jeg hælder mere til den ene, end jeg hælder til den anden. Så hvis jeg gætter forkert på det her, så er det fucking nederen. Og så er jeg ret sikker på, at jeg får en losing mere af svigermor. Runde nummer 5 deler vi i to forskellige ting. Og det allerførste, vi skal, det er at give en krammer. Så! Hvis pige nummer 1 kan give en kram. Jeg står faktisk bare sådan her. Jamen, i kinden. Det føles trygt. Og pige nummer, er det 4? Det er 4. Den mest akavede krammer, jeg nogensinde har givet. Men jeg fik faktisk en idé om, hvem det var der. Jeg har en lille idé. Der var et eller andet med højden der. Men hvem af dem? Det kan jeg simpelthen ikke. Det siger jeg faktisk ikke. Fordi vi tager lige nogle spørgsmål. Jeg synes virkelig, virkelig, det er spændende lige nu, fordi pige nummer 1 har fejlet en gang, hvor jeg tænker, det er højst sandsynligt ikke Nelly i den runde. Men så synes jeg bare, at der er nogle af de andre runder, hvor det har givet mere mening, at det var hende. Men på den anden side, så pige 4 har virkelig også, det lyder stadig som radiokanal, har virkelig, virkelig gjort det godt. Altså, en god Nelly. Og problemet er, at det kun er en af dem, ikke?
Okay, så det spørgsmål, I skal have. Hvad faldt du for ved mig? Charme og godt hår. Charme og godt hår. Shut the fuck up. Okay, det der det er nok det største fucking minuspoint, jeg nogensinde har hørt. Det gør nærmest, at jeg ikke er i tvivl. Men lad mig bare lige høre pige nummer et. En dejlig personlighed. Det er lige så fucking dårligt. Hvad fanden? Det er lige så dårligt. Charme og personlighed, eller personlighed. Altså, det er potato tartar. Vi bliver nødt til. Jeg bliver nødt til at bare tage et valg. Altså, jeg kan ikke få noget, der guider mig mere, men når begge to f***er op der. Åh, nej. Altså, jeg er virkelig, virkelig i tvivl, men jeg synes, der er én ting, som gjorde, at jeg faktisk nogenlunde har en idé om, hvem det er. Og det var i krammet. Der var noget med højden, som var totalt skæv. Ved pige nummer 4. Pige nummer 4 er ikke Nelly. Nu kommer jeg om. Jeg kommer om. Og så, er du pige nummer 4? Ja. Du joker. Nej. Der er ain't no way. Der er ain't no way. Det er rigtigt. Nej! Nej! Du joker! Hvad står du på tær? Det gør jeg faktisk. Men det er ikke rigtigt. Nej! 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 Fuck! Vi skal ikke slutte i joker. I joker! Der joker ikke? Hun er det nummer 4. Han er nummer 4. Nå! Jeg blev lige sygt bange. Hvorfor kom du så frem? Fordi vi skulle redde dig. Yes, man. Så jeg vandt? Ikke? Ja, jeg ved, hvor min kæreste er. Ja. Yes, man. Wow, det var godt. Let's go. Tænk engang. Du forvirrede mig big time der. Ja. Heldigvis. Ud af alle de her fem, vidste jeg, hvem der var min kæreste. Det var... Jeg var også blevet rigtig, så har du fået en ordentlig losing. Ja, det fik jeg så af din mor. Jeg skylder, det er det første, jeg går ud og gør ham for. Tusind tak, fordi I så med. Husk at se en video mere tryk lige her. Og selvfølgelig, subscribe. Og hvis I godt kunne tænke at se mere af det her, gå ned i kommentaren. Og selvfølgelig tjekke vores bamse ud, der er længe ned i beskrivelsen. Og jeg ligner min bamse nu sådan rigtigt. Det gør du faktisk ikke. Du har fået godt over. Tak, fordi I så med. Vi ses. Hej. Hey.